Jeg er angrebsspiller, fordi det passer rigtig godt til min fysik, blandt andet, og mine spidskompetencer. Jeg er meget hurtig på de første meter. Min acceleration er hurtig, og min fart er generelt hurtig. Så det er noget, som passer rigtig godt til at være oppe på toppen. Om det er kant eller angriber eller tier, det har jeg det alt sammen fint med. Og ja, igen det her med, at nogen kan løbe, altså zonen sort, ligesom lange, og andre de kan løbe de her små sprint, og er mere komfortabel i det, så hælder jeg jo selvfølgelig over mod de der sprints. Som angrebsspiller så kræver det, at man er rigtig dygtig en mod en. Hvis jeg selv skulle sige det, så kræver det også, at man har en acceleration, så man kan sætte en spiller en mod en på sin acceleration. Det ser man i hvert fald nogle af de største stjerner være rigtig gode til, så det er jo også noget, nogle af de steder, jeg finder inspiration. Og selvfølgelig så skal man kunne være en god afslutter. Og de andre ting, synes jeg, har fint styr på. Jeg har lige været lidt rusten på afslutningsdelen, men må ikke vi få frisket den op i den her sæson. Eller det gør vi.